Der er mange, der snakker om tiden før Noah, om Anunnaki. Og hvis ikke nogen, der ved, hvad det er, så er der en... Der er et punkt her, hvor man kalder det, at det er vores vugge, menneskehedens vugge. Det ved vi godt, det ikke er. Fordi at det var jo Adam og Eva, starten er jo her. Men på et eller andet tidspunkt skete der en katastrofe, og katastrofen er så, at det er det, vi kalder for vandfloden, eller Noahs ark, som vi kalder det. Men det er faktisk en fælles arv. Alle de andre gamle religioner fortæller om det. Det er den samme historie. Og det sumeriske folk, altså det er, I kan se, her er der en spredning. Her har du de første mennesker, og så bliver de til flere. Og til sidst så bliver de alle sammen udryddet. De drukner alle sammen. Undtagen dem, der er i arken. Arken, den vandet, det sænker. Så er dem, der er i arken, de otte, der er i arken, de lever så videre. Så der har ligesom været en flaskehals i menneskehedens historie, hvor alle blev udryddet, undtagen dem, der var i arken. Og så bliver det til det sumeriske folk. Det er altså den første befolkningsgruppe, som man kalder for sumerer. Og det er i omkring Irak-området, måske den lidt af Tyrkiet også, men det område, fordi at arken landede i Tyrkiet, i det område der, op mod Irak. Og der har vi så den første by, vi kender til i nyere tid, en kæmpe stor by, der hed Ur, som sådan set, hvor alle menneskene var sammen i det samme område af verden. Og så spredte man sig ud over det hele igen, efter at man havde, altså her, der havde man jo spredt sig ud over hele verden, og så spreder man, så man starter så her i Ur, i den by, som Abraham kom fra. Så spreder man sig ud igen. Det, der er interessant, det er så, at man finder nogle lertavler, og man finder nogle reliefer, og man finder nogle figurer, der fortæller en fælles historie. Nu er det ikke sådan, at Ur, det er en stenalderby. Det er en højteknologisk by, bygget af sten. En meget moderne by, med kloakering og det hele, rindende vand og fuldstændig. Så det er ikke sådan, at de var dumme på det tidspunkt der. Og så sker der så faktisk det, at de spreder sig ud i hele verden, og så har du så ud af det, så kommer Babylon, Egypten og de der tidlige folkeslag og store magter, som vi kender på det tidspunkt. Det kommer alt sammen ud af det sumeriske folk. I den periode her, både før og efter, der er der noget. De kalder det selv for Anunnaki, det er på det sumeriske sprog. Og det betyder egentlig konge af blod. Altså en blodsbane, hvor de er konge. Hvis du skal oversætte det direkte, så Anunnaki, det betyder så konger af blodslinje. Altså det er en speciel slægt. Og det her folk her, de fortæller så om, at der var en tid før vandfloden, hvor der var de her Anunnakier. Og der er der både kileskrifter, og nu har jeg ikke studeret det så meget, nu vil jeg tage afsæt i, hvad Bibelen siger. Fordi Bibelen fortæller den samme beretning, som de her folk fortalte på det her tidspunkt. Og der er der så et billede af, det samlede billede er, at der er en fortælling, at der var de her Anunnakier, og de kom ned fra himlen, og tog kontrollen over menneskeheden og gjorde menneskeheden til slaver. De havde et kæmpe stort samfund over hele jorden, hvor de havde byer over hele jorden, og det var et højteknologisk samfund. Så de kom med teknologien og gjorde alle mennesker til deres slaver. Det er ligesom den kort fortælling. Og så er der en interessant artikel, som jeg lige vil referere til. Det er så, at i Berlingske Tidende, lørdag den 26. oktober 2013, der var der en artikel i Berlingske, hvor så man tager det her emne op. Og i den her artikel fra 2013, der fortælles i artiklen, at Eske Willerslev, han er en verdenskendt DNA-forsker, og den mest citerede
danske forsker overhovedet i hele verden. Så han er helt med i eliten og helt med i toppen på verdensplan i DNA-forskning. Og så er der nogle af de her folk, som studerer det her, og især inden for New Age-miljøet, er der en, som har skrevet en bog, som hedder, bogen hedder Den 12. Planet. Og det er faktisk den samme historie med de her Anunnakier, der kom ned, og han skriver så i den her bog, ligesom i sammendrag af bogen, og det står der i artiklen her, og jeg kan lige prøve at læse, hvad det er, at sammendraget er i artiklen. Han skriver så Den 12. Planet, og heri fremfører han den opsigtsvækkende påstand, at højrestående intelligensvæsener fra den hypotetiske planet Nibiru for 10.000 år siden landede på jorden for at udvinde vores klodes værdifulde ressourcer, og især guld. Her skulle disse mere end 2 meter høje væsener, det er dem, som i den sumeriske kultur blev kaldt for Anunnaki, skulle disse 2 meter høje væsener have genmodificeret fortidsmennesket i deres eget billede, og på en sådan måde, at vores abelignende forfædre blev væsentligt mere intelligente og kunne anvendes af dem som slaver til miner og til at bygge storslåede byer, der dog blev skyllet væk i en gigantisk stormflod for ca. 30.000 år siden. Enkelte af de her folk blev dog angiveligt på jorden, hvor de fik gudestatus blandt vores genmodificerede forfædre, der efterhånden begyndte at skabe deres egen civilisation med landbrug og oldtidsbyer. Og det er i byen Ur. Det er det, jeg fortalte om her. Byen Ur er her. Så de siger selv, at efter den her stormflod, eller efter den her Noahs ark, at så angiveligt flodet i jorden, skriver han så i bogen, og, altså de her Anunnakier, og så prøvede man at starte, altså lave en kopi af alt det, de har lavet, hvor man levede videre. Men der var efterkommere af de her Anunnakier, som sådan set prøvede at gøre det samme, og så blev de konger herover. Nu tager vi bare beretningen her. Med hjælp forstås fra de højrestående rumguder eller fortidsastronauter. Han baserer, ham der skriver bogen, sine oplysninger fra hypoteser fra de oldgamle sumeriske og egyptiske afbildninger og de her lertavler med kileskrift. Og der beskriver, der mener han så, at han kan læse, at der optræder rumvæsener og højtstående teknologi og maskiner. Og det var så det, som man har, at de mennesker, der overlevede, at det har de så bragt med ind i den nye verden. Okay. Det er så historien. Så har man så for byen Ur, der har man så den første, en af de første konger. Det var en dronning. Og hendes skelet ser jo så anderledes ud, fordi det er en over 2 meter høj, og deres skeletbygning er lidt anderledes, for deres baghoved er en lille smule større, lidt ligesom i farverne, og du ved, altså man kan finde skeletter rundt omkring i verden, hvor, som er anderledes. Og så er historien her, i den her avisartikel, at Eske Willerslev, han blev præsenteret for den her, fordi det er jo blevet en kæmpe stor hit, den her bog, og tusindvis og tusindvis af mennesker, 100.000vis af mennesker, hopper på den her, og så siger, jamen det er jo en virkelighed, fordi vi kan finde arkeologiske spor, at der har været fortidsbyer, og der har været teknik før den vores tid. Det skal ikke gå så meget ind i, men egentlig så har videnskaben ikke vil gå ind i det og betragte det som nonsens, eller de vil slet ikke beskæftige sig med det. Så derfor så har videnskaben egentlig bare sagt, at vi beskæftiger os kun med nyere historie. Men han tager så udfordringen op og laver, som den eneste i hele verden, samler han et team, et forskerteam, hvor man laver det sådan rigtigt på videnskabelig vis, så laver man, skal analysere de her knogler fra hende her, dronningen, som har ledt den første by i Ur. Og
Det skelet, det findes så på Historisk Museum i London, og han får alle tilladelserne og går i gang med at lave den her undersøgelse. De her folk, som ham her, som har skrevet den her bog, og de her folk, som tror på det her, er jo nærmest, der er opstået sådan en UFO-bevægelse ud af det her, hvor de tror på rumvæsener, som er kommet ned til den her jord. Men et eller andet sted minder den jo faktisk meget om den bibelske fortælling, og faktisk meget lige den bibelske fortælling. Nu går jeg lige den her historie færdig. Men de troede så, at de kunne bevise, at ved det her skelet, som det eneste, der er blevet undersøgt i hele verden, genetisk, hvor man har undersøgt de her DNA-spor og prøvet at sammenligne det med menneskelig DNA, for at finde ud af, om der var rester af fremmed DNA, altså ikke menneskelig DNA. Det troede de her folk jo så, de her UFO-folk og de her folk troede jo så, at det var der. Men det var der så ikke. Det var 100% menneskelig DNA. Og det var til stor skuffelse for dem, og det er ligesom det hele artiklen. I kan selv se den bagefter, eller slå den op, artiklen, og så læse den bagefter selv. Men ved den lejlighed fik man sat fokus på noget, som egentlig er meget interessant. Og så vil jeg hoppe over i den bibelske model, og så læse den. Fordi at her, der siger man så også, at på et tidligt tidspunkt, altså før at Anunnakierne de ankom, der har der været en genmodificering af abemennesket, siger de så. Hvor så man har blandet, man har tidligere været her, hvor man har blandet sin egen DNA ind i abemennesket, som så får en højere intelligens, og så kommer de på senere tidspunkt, og så udnytter de her mennesker, fordi så kan de kommunikere med dem og gøre dem til slaver. Det er historien. Den er meget kort fortalt, fordi så kan jeg ikke nå den bibelske historie. Så går vi videre til den bibelske historie her. Og nu læser jeg lige op for papir, og vi slår ikke nogen skriftsteder op, fordi så bliver det alt for træls og langt. Men i første Mosebog og kapitel 6, tror jeg det er, slår det lige op for at være sikker. Ja, kapitel 6. Jeg vil hellere læse op for den her. Første Mosebog, kapitel 6, og fra vers 1, der står der, da menneskene begyndte at blive talrige på jorden og fik døtre, så gudesønnerne, at menneskedøtrene var smukke. Blandt dem tog de sig alle de koner, de havde lyst til. Da sagde Herren, min livsånde skal ikke forblive i menneskene for evigt. De er dødelige, deres levetid skal være 120 år. Dengang gudesønnerne gik ind til menneskedøtrene og fik børn med dem, men også sidenhen var der kæmper på jorden. Og i grundteksten står der Nephilim. Og Nephilim kan enten betyde de faldende eller kæmper. Det kan oversættes på to måder. Det er heltene for de navnkyndige mænd fra gamle dage. Og så står der lidt længere nede. Dette er Noras slægtshistorie. Nora var en retfærdig mand, udadelig blandt sine samtidige. Han vandrede med Gud, og Noah fik tre sønner, Sem, Kam og Jafet, og de fik så koner, og det var så dem, Noah, hans egen familie, med sønner og svigerdøtre, der blev reddet i arken, 8 i alt. Så står der så her, jorden var fordærvet og fyldt med vold for øjnene af Gud. Gud så, at jorden var fordærvet, fordi alle menneskene på jorden handlede fordærveligt. Da sagde Gud til Noah, jeg har besluttet at gøre en ende på alle mennesker, for de er skyld i, at jorden er fyldt med vold. Nu vil jeg ødelægge dem sammen med jorden. Og så beder han Noah om at lave arken. Det, der er interessant her, det er, at der står så, at Noah han var en retfærdig mand, som den eneste af hans slægt var den eneste, der var retfærdig. Det vi kan se, det er, at der står ikke, at han var genetisk ren, der står bare, at han var en retfærdig mand. Men det vi kan se, det er, at genetikken betyder rigtig meget, og Nephilim betyder så også konger af blodslinje. Og det betyder så, at når så at de her, kort fortalt, så står der så, at det er gudsønderne, der kom ned på jorden. Om de kom i rumfartøjer, de selv havde bygget, eller de kom ned på anden måde, det vides ikke ifølge Bibelen. Men de kom ned på jorden,
Og så tog de sig alle de døtre, der står, som de havde lyst til, til koner, men grundteksten er lidt anderledes. Egentlig så betyder det så, at de voldtog alle, de havde lyst til. Også mænd. Der er en beretning, hvor i starten med Adam og Eva, der møder, jeg kan aldrig huske, om det var Kain eller Abel. Hvem var det, der? Det var Kain, der slog Abel ihjel. Ja. Hvor Gud siger til Kain, se ved døren, står der, der står der en dæmon, hvis jeg skal oversætte det direkte, og begærer dig seksuelt, og vil have dig. Så vend om, siger Gud til ham, lad være med at gøre det, du har planer om. Så Gud siger egentlig, lad være med at åbne op for det her, fordi så åbner du for, at han kan springe på dig og voldtage dig, og egentlig danne et bånd med dig. Så allerede der, på det tidlige tidspunkt, ser vi det første tegn i Bibelen på, at de er der. Og sidenhen i Bibelen, så er der masser af tegn på, at de er der. Det, der så sker, det er så, at tilsyneladende, så bliver deres afkom ikke bare kæmper, men alle, altså du ved godt, altså når de allerede fra starten af menneskehedens historie formerer sig, altså voldtager både mænd og kvinder, så får de jo selvfølgelig børn. Og hvordan kan de få børn? Jamen det kan de kun være, hvis de har samme DNA som os. Men hvordan kan det lade sig gøre? Hvordan kan de have samme DNA som os? Så skal vi tilbage i skabelsesberetningen. Og i skabelsesberetningen står der så, i 1. Mosebog, kapitel 1, og vers 26, Gud sagde, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. Og i grundteksten står der ikke billede, der står der kopi. Lad os lave en kopi af os. Og hvem er os? Det er Gud i sønderne. Og Jesus. Hvordan hænger det sammen? Jeg skal så sige med det samme, at det er sådan, som jeg mener, det hænger sammen. Og der er selvfølgelig mange teorier omkring det her, men nu tager jeg den her fremlæggelse, hvordan jeg mener, det hænger sammen. Når der står i Johannes evangeliet, at alt er blevet til ved Jesus, og Jesus er Gud, så er det Jesus, der har gjort det. Det er Jesus, der har skabt mennesket. Og derfor er det Jesus, der siger, lad os skabe mennesket i vort billede. Og når Jesus siger os i flertal, så er det ham og gudsønderne, mener jeg, at det, der står. Så det betyder så, at Jesus har faktisk os en genetik, som vi har. Fordi han er fysisk. Og det har gudsønderne også. De er ikke ånd. De er fysiske, som os. Altså har en DNA, har blod i kroppen, som vi har. Og inden vi går videre, så vil jeg prøve, fordi jeg nu kan se, at der er nogen, der allerede tænker, hvad er det, der foregår her? Så vil jeg komme med en fremstilling her, og dem af jer, der har... Nu rykker jeg den lidt tættere på, så vi kan se. Fordi dem af jer, der ikke har briller med, skal prøve at se, om I kan følge med her, og så skal jeg prøve at læse op. Jo! Så bruger vi bare den her. Så tager vi den herfra. Allerførst, her har du de 12 gudsønders ophav. Jeg skal lige sige inden, at det er ikke det første sted, hvor vi møder gudsønderne. Det møder vi faktisk i Jobs bog. Jobs bog ligger før Mosebøgerne, sådan rent historisk set. Fordi det foregår før Moses kommer ind i billedet. Det foregår på et meget tidligt tidspunkt. Og selvfølgelig Mosebøgerne, det er skrevet af Moses, hvor han skriver den tidligere historie ned. Så det er sådan, at Jobs fortælling kommer ikke efter Moses, men det er egentlig Moses, der skriver den ned som en selvstændig bog, der hører til lang tid før. Og faktisk allerede hører den til i Ur. Altså Jobs bog er en fortælling fra Ur. Det sjove er, det er så, at egypterne og andre sumeriske, babylonerne og andre, har den samme historie og har den samme bog i en forskellig, altså ikke helt magen til som en kopi, men de har også Jobs bog og den samme fortælling. Så det er ikke bare de kristne eller jøderne, der har Jobs bog, det har egypterne også, og babylonerne har den også.
Og der er, der er det et menneske, det handler om. Og det ene menneske velsigner Gud, men Satan gennemvandrer jorden. Og så vil Satan gerne have lov til at udfordre Gud med Job. Og derfor så er der en forsamling i himlen, altså, hvor at Satan og Gud forhandler om Job. Og der står der, der er der et gudernes forsamling. Det er der, hvor alle gudsønderne er. Og der møder Satan også op, og så er der en forhandling omkring Job. Det er den allerførste fortælling. Så gudsønderne er det samme som Anunnaki. Men Anunnaki er de fire faldne gudsønner. Går vi tilbage igen til den her. Jeg mener, der er 12 gudsønner i alt. Kun 12. Og jeg har faktisk brugt næsten 30 år på at lede efter den 12. gudsøn, og det er først lige før coronaen, at jeg fandt ham. Så jeg har gennempløjet Bibelen mange gange og fundet alle skriftstederne og legnet dem op, hvor de står indirekte og direkte omkring gudsønderne. Der står så i 1. Korinterne 15, 40 står der, at der findes både menneskelige legemer, altså menneskelige kroppe, altså fysiske legemer med DNA. Der findes, altså det er det, legemer betyder fysisk. Så der findes himmelske kroppe og jordiske kroppe, begge med menneskelige DNA. Og så er der den beretning her, vi lige har læst op. Lad os skabe mennesket i det vores billede, altså en kopi, så det ligner os, det er Jesus og gudsønderne. Så her, der har du allerførst, der har du treenigheden. Hvor du har Jesus, hvor du har Gud Fader, og hvor du har Helligånden. Hvis Jesus han er fysisk og har en DNA som os, så har Jesus, om det er skabt eller født, eller hvordan det er gjort, det tager jeg ikke stilling til. Jeg siger bare, at det er søn. Altså det er taget ud af Jesus. Og der bliver skabt 11 sønner og Guds søn Adam. Fordi i Lukas 3, 38 står der, Adam han er søn af Gud. Altså han er en Guds søn. Alle andre steder, der stopper slægten ved Adam. Men her i Lukas, der kører den videre til, at han er søn af Gud, altså søn af Jesus, for Jesus er Gud. Så er der nogen, der siger, hov, hov, står der ikke, at Jesus han er den eneste søn, at han er den enbårne, Guds enbårne søn? Jo, det står der. Men i jødisk, hebraisk tradition, der er en sønnesøn, eller en sønnesøn, søn, også en søn, er ophavet. Så hvis det er sådan, at Jesus, han er Guds eneste søn, altså kommer ud af Gud Fader, og Jesus har en DNA, som vi har, så kan Jesus godt på en eller anden måde fremskaffe, om det er skabt, eller at det er på en anden måde, det ved jeg ikke, men fremskaffe de her 11 gudsønner plus gudsønnen Adam. Læg mærke til, når Adam bliver skabt, så bliver han ikke skabt som en mand og en kvinde. Mand eller kvinde. Han er begge dele. Det er først senere, at der sker en opdeling, hvor at Adam, der tager han tager ikke bare et ribben ud. Skal du ned i grundteksten, så betyder det så, at han deler Adam i to og reproducerer Adam. Altså fylder resten ud. Så det er kød og blodet og hjertet, det hele, der kommer ud af Adam. Og så laver han kvinden. Så ud af gudsønnen Adam, så splitter han gudsønnen op i to. Det er de andre ikke. Så splitter han gudsønnen op, og det her, det er før syndefaldet. Ja, nu har jeg en linje her. En stiple linje hele vejen ned, hvor den hedder syndefaldet. Så nu er der det her, der sker før syndefaldet, og så ved vi jo så, at delingen skete inden syndefaldet, altså i Edens have. Og da det bliver smidt ud af Edens have, der sker der et syndefald, hvor så bliver de to, så får de børn, altså efter Kain og Abel fik de flere børn, de var ikke de eneste to børn, de fik, og der kommer menneskeheden så. Men som konsekvens af syndefaldet, så skulle mennesket have en udløbsdato, altså dø. Og det skulle vi ikke før. Vi er skabt til at skal leve evigt. Det er dyrene ikke. Vi er skabt til at skal leve evigt, og gudsønderne lever evigt.
Så Gud bestemte, at mennesket skulle dø. Og sådan rent, vores celler er jo lavet til at reproducere sig selv. Så efter 14 år, tror jeg det er, så har vi endda fornyet vores skelet. Så det der med, at vi bliver gamle, det er bare, at cellernes reproduktion går langsommere, og til sidst så kan cellerne ikke følge med at reproducere sig selv, og så dør vi. Vi er egentlig skabt til at leve evigt. Det, der så er specielt, det er så, at der står DNA uden et herlighedslegeme. Jeg tror, at i Edens have, der havde vi et herlighedslegeme. Altså et legeme, hvor vi ikke kan dø, hvor vi er mere åndeligt. Da Jesus han stod op, der havde han et herlighedslegeme. Og vi skal få et herlighedslegeme, ligesom Jesus. Så det betyder, at vi har i udsigt, os som hører Jesus til, vi har i udsigt, at vi får vores herlighedslegeme. Får et herlighedslegeme, så vi bliver, som vi var oprindeligt. Ikke som et menneske. Nu er vi kun halve mennesker. Altså en mand og en kvinde. Så har vi en anden gruppe hernede. Det er kæmperne, eller Nephilims, som vi har her. De er uddøde. Det var alle dem, der døde her i oversvømmelsen med Noahs ark. Det er alle dem her. Men der var én slægtslinje, som var ren. Den kommer vi til bagefter. I selve faldet, før faldet at Adam og Eva, der var slangen Satan jo i haven, i Edens have. Så det betyder, at der var et fald, før vi faldt. Og det var Satans fald. Sammen med Satan står der så, at der var en tredjedel af alle englene. Der var en tredjedel af alle englene, som faldt. Så der var et stort fald i himlen, hvor der står, og det står mere end et sted i Bibelen, hvor der var en tredjedel af alle englene, der faldt fra. Man kan dele det nøjagtigt op i tredjedel. Så Gud har to tredjedel tilbage i himlen af alle englene. Og Satan har en tredjedel af alle englene. Det er en vigtig nøgle, når vi snakker det her. Fordi der er nogle tal og noget, der skal gå op. I faldet, Satan han er en kerub. Og i Bibelen er der ingen engle, og engle betyder egentlig bare åndsvæsener. I Bibelen er der ingen engle, altså åndsvæsener, ud over keruberne, der har vinger. Keruberne har vinger. Så det der med, at man viser små buttede engle med små bitte vinger bagpå, det er bare en fortælling eller en historie, fordi der er ingen bibelsk belæg for. Englene, de er ligesom dig og mig. Dem, der har set engle, når de er beskrevet i Bibelen, så er de beskrevet som almindelige mennesker. Bortset fra, at de kan lige pludselig forsvinde. Puff, så er de væk. Og det, der er mennesker, der har oplevet, det har min egen kone oplevet. At stå i tog i undergrunden i London, og lige pludselig, så ham hun snakker med, så er han bare puff væk. Han hjalp dem så dernede, ikke også? Og det var en engel, der hjalp dem. Så de ligner mennesker, når de hjælper os. De render ikke rundt med vinger. Undtagen keruberne. Og dem er der syv af, som jeg har optalt, så er der kun syv keruber, hvor Satan han er den faldende. Så Satan han er en, og der tog han en tredjedel af alle andre engle med sig. Og der tog han en tredjedel af gudsønderne med, så det er fire. Nu tager vi lige går Satan færdig først. Hvis der er syv, og der ryger en, så er der seks tilbage. Og hvor er de her andre keruber? Der står, at der er fire, der hele tiden er på hvert hjørne af Guds trone, der betjener Guds trone, der beskytter Guds trone, flytter Guds trone, løfter Guds trone, hvis Guds trone skal flyttes. Og når Gud skulle ned i templet, så kom keruberne og var med. Det er dem, vi læser om. De bliver kaldt for serafer. Serafer og keruber er de samme væsener, der er ikke forskel på dem overhovedet. Så det er en misforståelse, hvis der er nogen, der tror, at det er nogle andre engle. Det er de samme engle. De har nøjagtigt samme funktion. Det er, at de skal betjene. Der er fire, der er koblet på Guds trone altid, uanset hvor Gud selv, hvor Gud fader er. Derudover så er der to. Det er et himmelsk tempel, så de to keruber betjener. De andre to keruber betjener det himmelske tempel, står der.
Og de to keruber var dem, som jagede menneske ud af Edens have og bevogtede vejen. Altså, er der nogen, der kan huske det billede, hvor der står to keruber, bevogter vejen til Edens have? Det er de to keruber. Det er 6 plus den 7. Det er Satan, der er faldet. Han tog så 4 gudesønner med. Så hvis det skal gå op med tredjedel, så skal der være 8. Og mennesket, det er så den 8. Altså 8, 9, 10, 11, 12. Ikke? Så går det op. Det er derfor, jeg har let efter den 12. gudesøn. Fordi de står nævnt så mange gange, hvor de andre... Nu skal vi så tage nogle af de skriftsteder, hvor de er nævnt. I Johannes åbenbaring, man kan sige, at her, der bliver de i starten af Bibelen, i Jobs bog, i 1. Mosebog, og helt frem op til Daniels bog, bliver de benævnt som gudsønderne. De er i salmerne, de er alle mulige steder. De er stort set overalt i Bibelen. Når vi kommer til Daniels bog, så skifter de navn. Af en eller anden grund, så skifter de navn til at hedde fyrster.